I hjertet af Aarhus bor to unge mennesker. De hedder Clara og Jonas, og de øver sig hver dag på at være voksne og kedelige i en verden fyldt med lidt for gode serier på Netflix, t-shirts med Ninja Turtles og til tider lidt for mange drinks i fredagsbar. Alt sammen fra det vigtigste perspektiv af dem alle sammen, lavkageperspektiv. Det er blevet søndag den 8. november, og Clara lige gået i bad efter festen i går. Vi kom relativt sent i seng, fordi hun lige skulle spise noget pizza, der var til overs for aftensmad, så kunne jeg lige så godt lige sidde sammen med hende og lige sidde og få læst nogle ting til i dag, før jeg skal op og mødes med drengene. Men allerførst så kommer min fætter Jesper nu. Okay, Jesper. Ja. Hej, verden. Ham har I set. Så vi var lige på donut-tur. Ja. Fordi det følte vi lige, vi havde brug for. Vi havde været klar at lave. Hun er travlt optaget. Ja, jeg ordner tal. Kommer du ud og spiser donuts? Ja, jeg gør. Jeg er færdig lige med det. Eller, ikke er det spændende? Det er bare så godt, det jeg laver. Woo, lækste perspektiv. Den her bachelor bliver bare... Yes! Fordi jeg tabte en tjøft. Det, der sker lige nu, er, at vi vender på pizza. Vi sidder og spiller spil i vores fredagsbar. Mere specifikt, Dungeons & Dragons. Så ville du bare gerne fortælle. Så klokken er 11:30, og vi er lige færdige. Sådan, vi er stoppet før tid. Ja, før tid. Vi fandt et naturligt stoppunkt, følte vi. Jeg lavede en cliffhanger. Cliffhanger. Det blev en cliffhanger. Vi har været ligesom jeg oplevede Goblin King. Ja, så vi har været i gang i 8 timer nu. Det føles ikke som 8 timer. Nej, det er bare stærkt. Men jeg er meget træt nu. Jeg kunne også bruge alt for at tak for i aften. Tak for i aften. Jeg er lige kommet hjem nu. Klokken er 12:30. Og det har været en lang dag, det har været en rigtig sjov dag, det har været en rigtig hyggelig dag med både Jesper og med drengene. Men jeg er til gengæld også bare virkelig træt, så jeg er klar til at gå i seng. Clara sov næsten, da jeg kom hjem, så jeg fik lige snakket kort med hende. Hun skal tidligt op i morgen, så jeg prøver lige at være stille, så jeg tænker, at jeg også bare går i seng nu. Så, godnat. Jeg er travlt. Og Clara har travlt? Ja. Fordi Clara skal... Til undervisning. Fedt. Men du er klar, og du glæder dig. Ny uge, ny, frisk start. Jeg har det ikke ligesom sidste mandag. Yay! Sidste mandag var jeg sådan, yay, det er mandag, det bliver godt. Der har jeg sådan, fuck this fucking shit. Sådan har jeg det. Det er simpelthen den sjoveste bevægelse, det der. Har du det hele? Klar. Ja. Er du glad? Se, hvis man ikke har set det afsnit no, okay. Helt tilbage, hvor jeg kommer til at sige det på den måde. Men det er jo fordi for mig er det afsnit helt nyt jo, lige nu. Så lyder det bare lidt sådan... Er du glad? Ses. Fedt. Jeg bliver helt blå i hovedet, når du filmer mig. Jeg bliver helt blå i den hoved, når du filmer. Jeg sidder foran min computerskærm. Ja, jeg skal i gang med at lave nogle analyser af lyde. Og det har alle lyst til at høre alt om. Mega fedt. Jeg ser tegnefilm. Jeg gider ikke engang snakke med dig. Du laver alt det sjove. Det er altså noget af det fedeste ved
ved Apple-produkter, synes jeg, det er nærmest indpakning. Så selve produktet. Ja. Det er en seriøs. Og så den her, det er det allerbedste ved alt ny teknologi. Det er ligesom at få lov til at pille dig af. Nice. Vi er på vej op på universitetet. Jeg er i gang med et bachelorprojekt og indsamler en masse data, fordi jeg arbejder med fonetik, som er sproglyde. Og vi har haft Michael på besøg her til aften, og han vil gerne være forsøgsperson, eller testperson, som jeg skal kalde det, fordi så det lyder så uhyggeligt og så skræmmende. Og Michael, han glæder sig meget til at bare skulle sige en masse ord højt. Så det er det, vi gør nu op på universitetet, selvom klokken er 9 om aftenen. Og laver forsøg med børn. Men politikforsøg med børn. Yes, vil du lukke døren efter dig, Jonas? Åh, det er godt nok varmt, man. Ja, der bliver meget hurtigt meget varmt. Derfor skal jeg tage tøj af. Hvad er det for en slags forsøg? Jeg skal lige sige, hvad er det for nogle ting, I laver med de børn? Ej, føj, Mikael. Har vi lige fundet? Vi har fundet sådan en fin sag her, Microsoft MS-DOS 5. Og det er en upgrade. Jamen, jeg har aldrig pillet ud af æsken. Okay, det kan man tage penge på. Det er problemet er, at normalt... Okay. Ja, du må ikke komme ind, så larmer du. Michael og Clara er gået ind i lydstudiet. Og jeg måtte ikke komme med, fordi jeg larmer for meget. Hun har nok ret. Hey. Jo. Var du god? Det håber jeg. Var han god? Jamen, han er nok den bedste indtil videre, altså. Og nu er det på film. Så god som man kan være til at læse en ordliste højt, så god var Michael i dag. Ja. Altså, han toppede virkelig. Altså, hvis det var dagens overraskelse, det var Michael. Han, altså... Hun havde regnet med, at du ville være virkelig dårlig. Altså, bare... Jeg havde sådan rimelig høje forventninger, og Michael, han... Altså, han outshinede bare alle på de ordlister. Det er fandme godt. Vi er færdige, pony. Hej hej.